Jeg skammer mig over jer, og jeg skammer mig over at have vundet en pris, som en af jer snart kommer til at vinde. Kig på dem! Jeg sagde kig på dem! Kig! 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 Hvis en af jer skal derop og hænge, så skal I kraft edme til at tage jer sammen! Så fortæl mig, hvordan kunne I godt tænke jer, at jeres præsentationsvideo til talentprisen skulle se ud? Martin? Det jeg havde tænkt mig, det var, at vi kunne gøre sådan her. Time to die! Bedre idéer end i dit lille lortehoved, Morten. Det tror jeg kunne være fedt. At det er dig, der vinder de 100.000, så du kan tage dig en velfortjent ferie, så du kan komme tilbage helt veludhvilet, så du har fokus nok, når du skyder hjernen ud på dig selv. Du skal slet ikke grine! Er du parat med din præsentationsidé? Jeg tror, jeg har noget. Så er vi nået til dig, Rosine, i pølsen. Og jeg kan også godt lide dyr. Men det er ikke Zulu. Vi skal tænke Zulu. Hvad tænker man, når man tænker Zulu? Man tænker comedy, humor, sjov. Man tænker noget nyt. Noget, som ingen nogensinde har set før. Nu har jeg det!